Ja. Er du klar? Er klar? Så husk lidt ud til siden. Lige det der. Ja, det er bare at køre. De skal nok passe på dig. Kom så, skat. Kom nu. Han er ikke klar endnu. Kom. Så husk at bremse, ikke også? Herover, Oliver. Brems. Brems, Oliver. Brems. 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 Brems.